Hej og velkommen til Flexus videoguide. I denne her videoguide vil vi vise dig, hvordan at du finder frem til din herbordside, hvis du ikke har sat den op som din startside, når du starter internettet. Det du skal gøre er at starte fra internettet ved at åbne på det blå E, som er Internet Explorer. Nu åbner den en internetside, som du har valgt til startside. Det du skal gøre, det er, at du skal gå op i adresselinjen og trykke en gang, så det bliver blåt. Og så skriver du følgende: www.herborg.dk. Nu kan du enten trykke på tastaturet på Enter-knappen, eller ud på den blå pil ud for det du har skrevet. Nu vil den åbne op for Herborg login-side. Det er her, at du skal bruge dit brugernavn og din kode, som du har modtaget i velkomstbrevet fra os. I den øverste hvide linje skriver du dit brugernavn, og i den nederste hvide linje skriver du din kode. Når du har skrevet brugernavn og kode, så trykker du på knappen Åbn siden nede under. Og nu har du åbnet for din herbordside og kan gå i gang med at arbejde med det, som du havde tænkt du skulle. God fornøjelse.